God aften. Min computer bliver ved med at låse. Den er også kogende varm. Jeg kan ikke komme op til at uploade min gamevideo. Men den er halv ni. Og Lidl er åbent kl. 10. Og tankstationen også. Tænk på at trille ned til Lidl. Køb tre billige cola og pose tips. Sådan en salte skruer tips. Jeg ved ikke om jeg lige også skal forbi tankstationen. Pølser, så det tror jeg ikke. Jeg har ikke rigtig, jeg har ikke været ude for hele weekenden. Så min YouTube-pen kommer i morgen. Jeg har den der shopkredit, jeg ikke må handle på. Det vil ikke give så mange penge. Det er jo 3 gange 10 kroner, blive 40 kroner eller sådan. Og 60, hvis jeg køber en pølse på tankstationen til 18 kroner, der er halv pris efter kl. 6. Det er ikke sikkert, de har nogen franske hotdog tilbage. Måske. Danskere har vundet det der Tour de France cykelløb, men jeg følger ikke med i cykler. Jeg har slet ikke set noget som helst af, og det er jo flot nok. Der er jo nok mange, der har set det der Tour de France i dag. Jeg ved ikke, hvornår han har vundet. Det må være i dag, jo. Det tror jeg ikke, der er så mange, der er nogen, der følger. Der er nogle mænd, der følger med i det. Det er ikke sådan, det hele Danmark sidder og følger med i. Det kan godt være, det gør det. Det kan være, at det er bare mig, der ikke gør det. Yes, men jeg er sygt og købe noget billig cola på min shopkredit, jeg ikke må købe fra. Så jeg kommer nok til at købe sådan en ekstern harddisk til 900 kroner mere på min shopkredit en enkelt gang mere. Indtil jeg får lagt, altså hvis jeg kun har sparet 2-3.000 kroner op, så vil jeg ikke bruge 1.000 til en harddisk. Det er min skraldløg. Lad os bare trille en tur ned. Skal lige have mine briller på og punge og sådan noget. Så skal de bruge et par minutter lige til at gøre mig klar til at skulle, jeg ikke ud af døren, jeg er ikke ude hele weekenden. Jeg skal lige gøre mig klar, så jeg er sikker på, at det hele med dig.